Hvad så alle sammen? Og i dag skal vi spille noget mere Halo. Ja, The Gaming Post TK. Ja. Og vi spiller på Woodcraft. Hvad er du egentlig? Er du rød? Nej, jeg er rød, ja. Hvad med dig? Er du blå? Nej. Du er rød? Så sygt, hvor er du? Ja. Hvor vi stjæler lidt i kælde. Fuck dig. Hvem fik kælde? Nej, der var ikke nogen, der fik kælde. Nej. Nej, det er Davids. Den lille... Nej, vi har en FK på vores side. Nej, det er hende, der Lucky Lion. Det er en, der altid shower op i vores videoer. Ja, jeg fik Davids. Nej, det gjorde han. Mamma mia. Hvad? Nej. Og jeg har en rocket launcher. Har du en rocket launcher? Hvor? Her. Hvor er du? Hvor er du? Jeg er lige her. Hvor? Hvor lige her? Nej, kom nu. Malte, er det der? Dig deroppe? Nej! Jeg blev skudt af en rocket launcher bagfra. Det er den bedste måde at miste en rocket launcher. At blive skudt med den bagfra. Okay, hvor er vi oppe bag dig? Hold du nu. Okay, jeg døde. Ja, og lol, det nu var... Nej! Shit, de der syge hoved, mand. Prøv at se. Jamen, det kan bare lamme. Sorry for lyden sidste gang, men nu har vi fik... Oh my god, jeg har fået fucking alting. Jeg har fået rocket launchers, snipers, yes, grenades. Hvorfor prøver du at dræbe mig? Fordi jeg vil gerne have tingene. Cause I catch a grenade for your head. Like a boss. Like a boss, bitch. Deiner. Drop it like an earthquake. Oh, Fuck. Jeg er ikke mere abo. Nej. Jeg havde, når man ikke har mere Jeg har en ammo. bazooka for helvede. Nå, det var nok det sidste af Halo. Skal vi spille igen? Ja, vi spiller igen en gang, hvor jeg faktisk. Ja, men det der... Ja, vi spiller igen. Ja, og det her, det er vores map. Vi aner ikke, hvad det er, men det ser sejt ud, så... Og jeg håber... Okay, du er også rød, er du? Ja, jeg er rød. Hvorfor? Er du rød? Yes. Change teams. Hvor kan man det? Okay, You can purchase this ability at store woodcraft.net. Hvor kan du få jeg kommer til at lokke den. Hvad? Jeg kommer til at lukke ud. Nej, det mener du ikke. Det er den her. Det er den her. 2, 1. Er du der? Ja. Yes. Er du rød? Ja, jeg kan se dig, Bobby. Syg. Jeg er bag dig. Kom. Hvor lucky. Nej! Nej, stakkels gamer faldt til hans død. Se lige hvor meget jeg påner. Yes. Ej, seriøst. Jeg dræbte lige 4 solo. Okay, ikke solo måske. Nej, vi har igen en AFK på vores side. Nej. Hey, se en granat. Nej, Bobby, det skal du ikke gøre. Kan den seriøst godt dræbe nogen fra min egen hold? Det tror jeg. Prøv. Nej. Du fik 2 kills. Nå, okay, hvor er du? Du fik. Er det dig? Nej, det er Max Maker. Max Maker, okay. Og han er blå. Nej. Jeg hader, når man sådan mister sit... Okay, jeg tager min DMR. Hallo, hvis man... Nå, okay, du er på min hold. Undskyld. Der løber op os. Nej. Fuck dig. Se, jeg kan flyve. Ikke mig. Like a boss, var. Og du er ligesom en boss. Du gør nok god, var Bobby. Jeg fik ham. Det er fordi, du kaster en granat efter mig. Yes, jeg fik 2 kills. Nej. Maxer. Jeg elsker dig. Du giver gratis kills ud. Det er dejligt. Også Bird. Ikke lav som om du er en eller anden... Jo, zombie. Nå, men du kan slå sådan, og så kan man zoome ind. Jamen, vidste du ikke det? Nej. Hell yeah, bitch. Fuck, der kom lag på serveren, lille. Shit, der er egentlig meget lag på serveren, synes jeg. Ja, lidt. Jamen, det er sgu også Halo, hvor alle sammen de er sådan, hackers. Nej. Alle sammen hacker i det her. Det gør vi selv nok, ikke? Nej. Oh my god, yes, jeg fik ham. Jeg elsker zoom. Jeg så det godt. Super noob. Bobby, jeg så dig. Wow.
Hey Bobby. Bobby. Kom, du skal... Jeg har en taktik. Den er mega syg. Jeg gør sådan her. Nej. Jeg dør sgu Det lyder for godt. Okay. Det var perfekt. Sneaky bitch. Hvad ellers har vi? Nå ja. Hey, det er blå. Blå. nej. Nå, okay, ja. Se her, Bobby, god ja. Den er kom her, Yi, du er ikke den bedste. Okay. Jeg er ikke den bedste. Tæt på det. Magnum. Okay. Nej, yes, jeg klarede det. Ja, nu skal det ikke. Nej. Okay. Hvor er du? Nej. Yes, jeg fik ham. Okay. Nej. Hvis vi bruger sådan en hacks på den der server. Nej, kan man ikke bruge den til det? Jo, fastbow. Jeg er så OP! Jeg har lige dræbt. Nå, okay, det er ikke mig. Der er et eller andet, der korser. Oh my god, som om ham der har heal hack. En rocket launcher! Se lige, hvor mange frames per sekund jeg filmer med, faktisk. Den var lige oppe på 90 den anden gang. Wow. Jeg kører på 120. Hvad? Du recorder jo ligesom ikke. Jamen på min nye computer kører jeg 120. Nå, okay. Nej! Jeg har 3 rocket launcher! Og så falder jeg ned. Så falder du ned. Det er en god idé. Perfekt. Nej. Er du? Du har 3 rocket launcher. Okay. Så det var det. Tak fordi du kiggede med i vores anden Halo-video. Ja, det var. Nå, men jeg håber du vil kunne lide det, og så vil du også subscribe til os, eller lige vil like, bare en lille bit like, og ikke dislike. Nå, men farvel!